hedder Annemette Lyer, og det her det er min gård. Den købte jeg for cirka 3 år siden. Jeg har jo valgt at købe det her sted, fordi jeg gerne vil udleve min drøm. Så vi har sådan heste over det hele her, og så herinde der har vi mit lille rideværelse, kalder vi det, fordi det er ikke så stort. Mine forældre de købte den første hest til mig, da jeg var 8 år gammel. Min anden pony ham fik jeg, da jeg var 9 år gammel, og havde ham indtil jeg var 14. Og da jeg var 14, der solgte vi ham for en rigtig god slat penge, og vi købte ham egentlig ret billigt. Og han har ligesom været med til at finansiere den her gård her. Jamen det jeg primært laver, det er, at jeg rider heste op. Altså jeg uddanner heste, det er ligesom hvis man uddanner et barn i en skole eller et eller andet. Men jeg uddanner heste fra, at de ingenting kan, til at de pludselig kan alting, og de så bliver penge nok værd til at man kan sælge dem. Altså der var heldigvis rigtig mange, der bakkede mega meget op omkring min idé og mit projekt og også mine fremtidsplaner. Men der var også rigtig mange fordomme. Folk tror, jeg er mega arrogant, og at de tror, jeg tjener styrtende med penge. Og det gør jeg ikke, fordi alle mine penge, dem investerer jeg i stedet, fordi at det er vigtigt for mig, at det hele det bliver godt herude. Så derfor så er det vigtigt for mig, at jeg selv har været med til at bygge det hele op, og så ved jeg også, hvor meget det kræver at bygge sådan et sted op, og jeg har en mega stor respekt for alle mine ting herude, fordi at jeg gerne vil have, at de holder i mange år. Jeg tænker ikke så meget over, at jeg er direktør i mit eget firma. Og mine ansatte, de har det godt, tror jeg. Det synes de i hvert fald, håber jeg. Jamen, det har altid været vigtigt for mig, at alt det, jeg laver, det skal jeg være glad for at lave. Fordi hvis du har dit hjerte med i tingene, så bliver det bare meget bedre. Men altså, hvis man har en eller anden drøm, så er det vigtigt, at man prøver at få opfyldt den drøm, i stedet for, at man ligesom holder sig tilbage og ikke tør at tage springet ud i det. Og jeg har også mødt den der tit med, at jamen, du har jo ikke nogen uddannelse. Nej, det har jeg ikke, men jeg har mit eget firma, og jeg er virkelig glad for det, jeg laver, og jeg trives med det. Og jeg har mad på bordet hver dag, og det er super fint for mig.